livligt liv og en dejlig kone. Jeg har det godt. Alting er fantastisk. Selv de små ting kan jeg finde glæde ved. Vejret er dejligt. Det er morgen, og jeg kan høre bierne summe, som jeg spiser min ostemad. Morgener er gode. Morgener er faktisk fantastiske. Især når solen er skinnende, og duen, der i løbet af natten når at samle sig på græsset, er ved at tørre ind igen. Så sidder jeg her og lytter til fuglenes piben og venter på, at min dejlige kone skal servere mig min kaffe. Ude foran vinduet, der langsomt er begyndt at blomstre. De små bier er ellevilde, som de kredser rundt derude. Hele tiden frem og tilbage fra blomsterne. De er ikke alene. Kigger jeg lidt nærmere, kan jeg godt se en lille konfus edderkop. Måske den er faret vild. Måske den ikke kan finde hjem. Jeg er egentlig heldig, når jeg tænker nærmere over det. Jeg er lykkelig, jeg er glad, og jeg har fundet et sted, jeg vil være sammen med hende, jeg elsker. Jeg er ikke som fuglene, der hvert år flyver til de varme lande. Men de mister dem, de elsker i mængden en gang imellem. Jeg forstår slet ikke, hvorfor de flyver væk. Her er ellers så dejligt, også selvom solen begynder at komme frem lidt senere og forsvinde igen lidt tidligere. Luften er stadig frisk og behagelig i lungerne, og med en varm kop kaffe i hænderne på sådan en lidt kold morgen, føler man sig alligevel lykkelig. Jeg kan høre, at jeg ikke er den eneste, som en sød, munter melodi ligger sig over rummet. Nina synger fra bruseren. Hun har sådan en smuk stemme, sådan en, som man ikke kan lade være at smile over. Eller måske er det bare mig, der synes, hendes stemme er smuk. Sådan er det ofte, når man holder af noget, når man elsker noget. Vand bliver slukket med et svag pivlyd. Det er en velkendt lyd, der minder mig om, hvor gammel den bruser efterhånden er blevet. Det virkede ellers som, var det i går, det ville lave et nyt badeværelse. Hun syntes i starten, det var grimt, men så begyndte hun langsomt at holde af det. Jeg holdt af det fra starten, på samme måde som jeg holdt af hende. Hun kommer ud fra badeværelset med håret hængende vådt og klistret ned omkring hendes ansigt. Hun har ikke fået tøjet på endnu. Faktisk har hun ikke engang tørret sig af endnu, så da hun kysser mine læber kærligt med armene og mine skuldre, kan jeg mærke min trøje blive våd. Men det er okay. Med hendes arme og mine skuldre og hendes læber mod mine gør det ikke noget. Jeg smiler, vores kys brydes. Selv efter hun er ude af køkkenet igen, kan jeg ikke vaske smilet af. Og nu er kaffen også snart ved at være klar.